Kender du det, at du lytter til et barn og tænker, hvad var det lige, der blev sagt? Uklar tale er noget, de fleste forældre og pædagoger støder på. Men hvad nu, hvis det faktisk stikker lidt dybere end bare nogle utydelige ord? Okay, lad os dykke ned i, hvad det her egentlig handler om. Ja, det er jo det, vi alle sammen går og spørger os selv om, ikke? Går det ikke bare over af sig selv? Man håber og krydser fingre for, at det bare er en fase. Men i den her gennemgang skal vi se på, hvad forskningen rent faktisk har at sige om den sag. Og der her det godt kan blive lidt alvorligt. For sagen er den, at vedvarende sproglige vanskeligheder handler om meget mere end bare udtale. Det kan have en kæmpe indflydelse på et barns sociale liv, på deres trivsel, ja på hele deres måde at lære på. Og netop derfor er det så hamrende vigtigt, at vi griber ind i tide. Okay, så før vi hopper til løsningerne, altså hvad vi kan gøre, så er vi simpelthen nødt til at forstå, hvorfor det er så afgørende. Så lad os lige starte med at kigge bag om den her uklare tale og få styr på de reelle konsekvenser. Okay, hør her. For det her er virkelig vigtigt at forstå. Det handler altså ikke om, at der er noget galt med barnets mund eller tunge. Det er ikke et motorisk problem, nej. Det er et problem oppe i hjernen, i den måde hjernen organiserer sproglyde på. Man kan sige, at barnet har den forkerte lydopskrift gemt på et ord. Og konsekvenserne, de kan være ret voldsomme. Tænk over det. Hvis du hele tiden har svært ved at gøre dig forståelig, så bliver det altså svært at være med i legen. Og det kan desværre føre til drillerier og ensomhed, som jo så rammer trivslen. Det bliver sådan en rigtig ond cirkel, der kan følge barnet langt op i skolen og påvirke alt fra venskaber til det faglige. Godt. Nu har vi styr på, hvorfor det er så vigtigt. Så lad os komme til sagen. Hvordan kan vi rent faktisk gøre en forskel? For det handler om et helt centralt skift i den måde, vi som voksne tænker vores egen rolle på. Se lige på den her sammenligning. På den ene side har vi den gode model, altså den voksne, der bare taler tydeligt, og så håber, at barnet ligesom fanger den af sig selv. Det er godt, men det er ofte slet ikke nok. Vi skal over på den anden side og være en aktiv mentor. Og hvad betyder det så? Jo, det betyder, at vi ikke bare håber, men at vi aktivt underviser barnet i lydmønster. At vi helt bevidst bygger deres opmærksomhed op med små, faste rutiner. Jamen, hvordan bliver man så sådan en aktiv mentor? Her er et par greb fra værktøjskassen. Først og fremmest, det her med at give en naturlig model tilbage. Hvis barnet siger tat for kat, så lad være med at sige, nej, det hedder, sig i stedet noget i stil med, ja, en kat, sikke en sød kat. Du giver den rigtige version uden at rette og skabe pres. Og så er der det her med lidt og ofte. Glem alt om at sidde en time om ugen. 5 fokuserede minutter hver dag. Det er guld værd. Det bygger simpelthen nye spor i hjernen. Og sidst men ikke mindst, gør det til en leg. Find ting, der starter med S. Klap stavelserne i jeres navne. Når det er sjovt, så virker det altså bare bedre. Okay, helt konkret i børnehaven. Det her handler ikke om, at I skal lave sprogundervisning fra morgen til aften. Slet ikke. Det handler om at flette de her små lydfokuspunkter ind i de ting, I allerede gør. En lille lydleg ved samling. Læg mærke til den første lyd i jakke, når I er i garderoben. Klap navnene ved frokostbordet. Det er de her små, konstante dryp, der virkelig batter. Når vi så rykker i skole, kan vi godt blive lidt mere systematiske. Hvad med en kort, fast lydrutine til at varme hjernen op, lige inden I skal i gang med læsningen? Og når I introducerer et nyt, svært fagord som, lad os sige, fotosyntese, så brug det aktivt. Klap stavelserne. Snak om lydene. Det handler om at gøre sprogets lydside synlig og koble den direkte på det faglige, de alligevel skal lære. Godt. Nu kommer vi til en vigtig del. Vi skal lige have ryddet op i nogle af de myter, der desværre ofte spænder ben for den gode hjælpe. For når vi ved, hvad der ikke virker, bliver det meget nemmere at se, hvad vi skal gøre. Okay, myte nummer 1. De skal bare være omgivet af voksne, der taler tydeligt. Det lyder jo rigtigt, ikke? Men er det nok? Nej, desværre. Virkeligheden er, at selvom tydelige modeller er vigtige, så er det bare sjældent nok for alle. Børn med vedvarende problemer har brug for direkte struktureret undervisning for at få trænet deres lydopmærksomhed. Så er der myte nummer 2. Pusteøvelser og tungegymnastik kan fikse det. Den her hører man rigtig tit. Det virker jo logisk, at man skal træne musklerne i munden. Men forskningen er altså helt klar her. Det virker ikke på den her type problemer. For at blive bedre til at bruge talelyde, ja, så skal man øve sig med talelyde. At puste i et sugerør træner altså ikke hjernens lydbibliotek. Og myte nummer 3. Bare få barnet til at gentage, hver gang det laver en fejl. Den er fristende, for man vil jo så gerne hjælpe. Men det kan godt give bagslag. Tænk lige over det. Hvordan føles det at blive rettet hele tiden? Det skaber et kæmpe pres
og i værste fald holder barnet bare op med at sige noget. Så virkeligheden er, at den naturlige modellering, kombineret med små, planlagte og positive øvelser, virker meget, meget bedre. Myte nummer 4. Hvis vi bare rimer en masse, så klarer resten sig selv. Rim og remser er super sjove, og de er bestemt en del af løsningen. Men er de hele løsningen? Nej, de er ikke en mirakelkur. At rime er kun en lille brik i det store puslespil, der hedder fonologisk opmærksomhed. Vi skal også arbejde med stavelser, med den første lyd i et ord, med at trække lyde sammen og skille dem ad. Der er mange flere brikker, der skal på plads. Og så er vi tilbage ved den, vi startede med. Myte nummer 5, den helt store og potentielt farlige, de vokser fra det. Altså for nogle helt små børn kan det godt ske. Men virkeligheden er, at for børn, der stadig har problemer, når de nærmer sig eller er startet i skole, der er det usandsynligt, at det forsvinder af sig selv. Her er at vente og se ikke en strategi. Det er en risiko, vi simpelthen ikke kan løbe. Okay, lad os lige samle op. Vi har set på, hvorfor det er så vigtigt. Vi har set på, hvad vi rent faktisk kan gøre. Og vi har ryddet op i, hvad vi skal lade være med. Nu handler det jo om at få det her omsat til praksis. Og det hele kan egentlig koges ned til det, der står her. Det handler ikke om at være perfekt. Det handler om at være bevidst. At være den voksne, der ikke bare lytter, men som aktivt hjælper med at bygge barnets sproglige fundament op, lyd for lyd. Så det spørgsmål, jeg vil lade hænge i luften er, hvordan kan du forvandle den næste samtale til en lille mulighed for at bygge videre på et barns lydsystem? For husk på det, den lille leg med stavelserne, den der bevidste gentagelse af et svært ord, det er de små ting, der lagt sammen kan gøre en kæmpe forskel for et barns fremtid.